Så jeg hedder Kasper Balslev. Jeg er indehaver af Hydel, hvor vi hovedsageligt servicerer maskiner og køber og sælger. Vi har et rigtig, rigtig stort brugssalg, hvor vi køber maskiner i hele Europa, renoverer dem, istandsætter dem, servicerer dem og sælger dem både til Danmark og Sverige. Grunden til, at jeg har købt elektriske varebiler, det er økonomi. Når jeg har kigget ind i det i forhold til at sammenligne diesel versus el, så er det en langt billigere driftsøkonomi, vi har på el. En helt stor fordel her hos os er, at vi har fået installeret sådan en forholdsvis stor lader, en 22 kW, som er det største, man kan på AC i øjeblikket. Og det har faktisk gjort, at når montøren de kommer hjem om eftermiddagen, så sætter de bilen til ladning. Når de møder ind om morgenen, så er den fuldt opladt. Har vi eksempelvis en bil, som kører ud i løbet af dagen, kommer retur, er godt nede på kapacitet, så sætter han den i, og 2,5 timer efter, så er den faktisk fuldt opladt igen. Det er bare super fleksibelt, så vi har ikke de her stop i dagligdagen, hvor at man ligesom skal ind og lade og holde 20 minutter på en tankstation. Det er en ekstra fordel, en ekstra gevinst, vi har haft ved at skifte til elbiler. Og komfort er også noget, vi har fået god feedback på fra montøren, der kører i dem. De er meget lydløse at køre i, og det er også noget, som vi har fået positiv feedback på. Rækkevidden, det er jo helt klart noget, der altid bliver spurgt til. En ting er, at de er opgivet til 280 km, 285 km. Så er det jo bare sådan i realiteten, når vi først fylder bilen op med værktøj, olier, en montør, en masse vintertøj osv., så er rækkevidden jo væsentligt reduceret. Jeg vil så sige, at den rækkevidde, vi har, er tilstrækkelig. Altså, vi har fået det reduceret med ca. 40% her om vinteren, i forhold til, hvad bilen ligesom er opgivet til fra starten. Men vi når vores opgaver. Altså her hos Hydel, der startede vi med en e-Veto. Vi havde stor succes med det hen over 2-3 måneder, hvor vi testede den. Efterfølgende så valgte jeg så at kigge ind i e-Citan, fordi jeg havde brug for en mindre bil til nogle små stikopgaver rundt omkring i byen. Og det har også været en super succes. Så nu er det jo klart, nu kigger vi ind i den nye Sprinter, der kommer her til foråret med stor kapacitet, og det så kan erstatte de store servicevogne. Der er vi jo altid lidt udfordret på rækkevidden igen, men det har været en succes. Hvis jeg skal sige noget til nogle andre virksomhedsejere, der overvejer at gå ind i varevogns elbiler, så er der to faktorer, der ligesom gør sig gældende. Et er lademuligheder på pladsen, to er rækkevidde. Er de to faktorer opfyldt, så er det bare at komme ud og få købt en elvarevogn.